Ja, så vil jeg lige lave en ny YouTube-video her. Og denne video, der vil jeg snakke lidt om nogle af de der YouTube-stjerner, at jeg selv sidder og ser en del. Og den første, det er Sofia Braun, fordi jeg kan godt lide de videoer, hun laver. Fordi mange af dem er så sjove, og den af hendes videoer, jeg nok ser mest, det er en prank-video, hvor at hun prøver at prank en af sine veninder, og den hedder faktisk Forelsket i bedste veninde. Men jeg vil ikke lige fortælle så meget om den, fordi jeg synes, I skal gå ind og se den selv, og se om ikke I synes, den er morsom. Men alt i alt, så kan jeg rigtig godt lide Sofia Braun, når hun laver prank-videoer, og ligesom nogle andre videoer. Fordi hun virker til at være sådan en rigtig sød, rar og venlig ung kvinde. Så hendes videoer kan jeg godt anbefale. Og så er der den næste, det er en, der kalder sig Gulddennis, som er fra Vendsyssel, nærmere betegnet Sæby. Han laver også nogle interessante videoer, som for eksempel, hvor han har været rundt og tjekket nogle forskellige hoteller med standarden og hvordan de er gjort ren og servicen og alt det der. Og han har blandt andet også lavet en video, hvor han har været på Løkken Bryghus og lavet en video, hvor han lærer, hvordan man laver øl. Så han er også et kig værd. Den fjerde kalder sig Jøg. Og det staves JØJ, og han har lavet nogen, hvor han, som han kalder Tour de Grillbar, hvor at han tager rundt på landets grillbar og tester maden der, hvor at de så kan ligesom høre, hvad hans mening er, og han giver dem karakterer ved hjælp af remouladeklatter. Så hvis I gerne tager sådan rundt i landet og sådan noget, så kan I da lige kigge på hans videoer og se, hvor I kan få god grillmad, hvis det er det, I har lyst til. Og den femte og sidste, jeg lige vil snakke om i den her video, det er en mand, der hedder Johnny Gade, og kommer også fra Vendsyssel, ligesom jeg selv gør, og Gulddennis. Og han kommer så nærmere betegnet fra Hjørring. Men Johnny kan, der kan jeg godt lide hans reaktionsvideoer, fordi at de er så sjove, og de kommentarer, han kommer med omkring de forskellige reaktionsvideoer. Hvis nu Johnny han får den her video at se, så må han meget gerne lige kontakte mig, fordi at jeg kunne da godt lige tænke mig at mødes med ham og lige få en snak med ham. Og han kan være rolig, der er ingen kritik eller nogen ting. Jeg kunne bare godt tænke mig lige at møde ham og snakke lidt med ham. Og Johnny, du er meget velkommen til lige at kontakte mig og fortælle, hvordan jeg kan få kontakt til dig. Fordi jeg har prøvet nogle forskellige ting, men har desværre ikke lige fået noget svar endnu, så du er meget velkommen til at kontakte mig, så vi måske kan finde ud af noget, når jeg alligevel er i Vendsyssel og besøger mine forældre. Men det var så alt for den her video, og hvis det er sådan, så husk at like, subscribe og alt det der, og I er også velkommen til at skrive kommentarer på mine videoer, og I er velkommen til at stille nogle spørgsmål, at jeg på et eller andet tidspunkt om 5-6 år kan lave på en Q&A-video, fordi at jeg har flere gange efterlyst spørgsmål, men der kommer et eller to spørgsmål, måske tre, til sådan en video, hvor jeg efterlyser spørgsmål. Og jeg synes, det er lige lidt nok til at lave en Q&A-video, så husk at skrive nogle spørgsmål til mig med, hvad I kunne tænke jer, at jeg skulle
svare på, hvis I har nogle spørgsmål, I synes, jeg skal svare på. Og er der nogen, jeg ikke lige vil svare på, så kommer de så ikke lige med. Men jeg svarer på næsten alt, så... Men I må hygge jer til, vi ses igen. Hej hej!